Vi har altså en regering her, der øjensynligt har besluttet sig meget fast på, at man ikke vil genvælges. Politikerlede, skuffelse, apati, og så er det da klart, at vælgerne de enten går til højre, eller går hjem på sofaen, eller bare går i sort. Men jeg var da overrasket over, at hele mit parti nærmest faldt sammen oven på det. Men så tænker jeg bare, altså, en bygning, der falder sammen, fordi jeg går forbi den og råber bøh, altså, så var der nok noget galt med konstruktionen, ikke? Der er krise i Rød Blok. Det er efterhånden svært at holde tal på de mange skuffelser, der har ramt de vælgere, der i sensommeren 2011 så frem til, at en ny rød regering med Danmarks første kvindelige statsminister, Helle Thorning-Schmidt i spidsen, skulle gøre op med 10 års borgerligt styre, hvor det danske velfærdssamfund, lønmodtagere og arbejdsløse og blev presset i bund for at skabe økonomisk råderum til skattelettelser til de højeste indkomster. Krisen bliver også brugt som påskud for at gennemføre en fuldstændig kølhaling af den danske velfærdsmodel. Den model, som betyder, at vi giver lige muligheder for alle. Men det blev hurtigt klart, at den nye såkaldte røde SFR-regering ville videreføre de blå borgerliges stramme økonomiske politik, blandt andet med afvikling af efterlønnen, halvering af dagpengeperioden og stram styring af de kommunale velfærdsydelser, der har været udsat for den ene sparerunde efter den anden. Hvis vi prioriterer at lade være at give hinanden skattelettelser, så har vi faktisk råd til at forbedre vores velfærd. Siden da er Rød Blok styrtdykket i meningsmålingerne. Socialdemokraterne er for længst overhalet af Dansk Folkeparti, der nu er flere og flere omtalt som det nye socialdemokrati. Det er simpelthen ikke muligt at skrive over afstanden mellem, hvad vi stillede vælgerne i udsigt, og hvad der er endt som regeringens konkrete politik. SF har været på randen af nedsmeltning og er trådt ud af regeringen. Det mener jeg faktisk er at pisse på de mange mennesker, som har stemt på en ny regering i den tro, at der skulle gøres op med den ulighedsskabende politik. Og Enhedslisten, der havde drømt om reel indflydelse som regeringsbærende parti, er igen og igen blevet sat uden for døren, når store og vigtige aftaler skulle forhandles på plads. Og hvad så? Kan venstrefløjen, Rød Blok, de der ønsker at bevare den danske velfærdsmodel, komme igen og etablere et alternativ? Med udsigten til endnu en mangeårig borgerlig regeringsperiode med luksusstyret Lars Løkke i spidsen, for en regering, der vil gå efter yderligere skattelettelser, flere privatiseringer og øget ulighed. De skide socialdemokrater, hvad det her, Lars, og dig og så videre. Men der er alligevel... Vi har fundet tidligere industriarbejder og OSR-TV-reporter Jørgen Nielsen frem fra Folkedybet, for at se, om han kan finde en slags svar hos tre lokale røde tilhængere af et solidarisk velfærdssamfund. Som jeg ser det, så var det noget, der var under opbygning i rigtig lang tid. Altså frustrationerne, utilfredsheden, tvivlen om, hvad det her regeringsprojekt gik ud på, og hvad SF's rolle i den var, det var der så udbredt tvivl om nogle steder, og rigtig mange steder direkte utilfredshed og modstand. Og det, jeg gjorde, det var for så vidt bare, at jeg satte ord på. Er du overrasket over de konsekvenser, det fik? I prøvede jo faktisk i landsledelsen næsten midt over. Ja, altså jeg er overrasket over omfanget af det. Da det her starter, der har jeg det som et muligt mål at få SF ud af regeringen. Så den del af det var noget, jeg havde tænkt igennem og havde overvejet. Men jeg var da overrasket over, at hele mit parti nærmest faldt sammen oven på det. Men så tænker jeg bare, altså, en bygning, der falder sammen, fordi jeg går forbi den og råber bøh, altså, så var der nok noget galt med konstruktionen, ikke? Altså, jeg så en masse byggesjusk i forbindelse med opbygningen af altså regeringen, og også den måde, som SF fungerede på. Så hvis noget falder fra hinanden på grund af det, så er jeg sikker på, at der var god grund til at skubbe til det. Men kan man sige, at SF er et regeringsdueligt parti med alt det uro, der er på bagsmækken? Altså når man er i regering, kan man så tillade sig at have al den uro, som der var for et par uger siden i SF? Ja, men jeg tror, at her skal man gøre op med sig selv. Hvem er det er vigtigst at være regeringsdueligt overfor? Er det overfor historisk højorienterede socialdemokrater i regeringen? Er det overfor de kyniske radikale venstre repræsentanter? Eller er det overfor befolkningen?
Jeg ser en regering, der er så meget ude i takt med sine egne vælgere. En regering præget af så elendigt politisk håndværk. Og en regering, der i øvrigt er så tonedøv. Så jeg vil altså sige, hvem er det, der er uduelig som regeringspartier her? Jeg synes, det er Socialdemokraterne og de radikale. Jo, men man kan vel sige, at en del af vælgerne, de går jo ikke venstre om. De går jo så ved det her til venstre, og dansk, ikke mindst til Dansk Folkeparti. Altså, hvad tænker du ved det? Ja, og det vil jeg sige, det er en del af det med at være regeringsduelig eller uduelig. Vi har altså en regering her, der øjensynligt har besluttet sig meget fast på, at man ikke vil genvælges. Hvis man får magten, som man fik efter sidste valg, og kommer til den konklusion, at man ikke kan opfylde alle sine valgløfter. Så det kan vælgerne faktisk sagtens forstå. Altså danske vælgere er sådan meget pragmatisk indstillet og har helt forståelse for, at der er kompromiser, der skal indgås, og man kan ikke få alt sin politik igen. Men det, der skete, det var ikke, at man ikke fik sin egen politik igen, men man lavede det modsatte. Altså først så har man før valget et stort arbejde med at opbygge håb, begejstring, entusiasme. 10.000 vis af mennesker over hele landet, både dem, der var medlemmer af Socialdemokratiet og SF, men masser af medlemmer af fagbevægelsen, som ikke var medlemmer af partierne, var engageret i arbejdet med at få en ny regering. Men jo nok så vigtigt at få en ny politik. Så når man så endelig kommer til, og man så ikke gennemfører løfterne, okay, man kan forklare, at man ikke kunne komme igen med det hele, men man direkte gennemfører noget af det modsatte, eksempelvis. Når vi sagde, at vi går til valg på, at vi ønsker, at erhvervslivet skal bidrage mere til samfundet, at vi synes, at dem, der tjener rigtig mange penge, altså over 1 million om året, de skal betale noget mere i skat, så kan man måske godt forklare, at vi ikke kunne få flertal for det. Men vi lavede det modsatte. Vi lempede skatten i toppen, og vi lempede skatten over for erhvervslivet. Regeringsmagten, det er altså et redskab, som skal bruges. Det er ikke et mål i sig selv. Og det, jeg oplevede, der skete ved forhandlingerne i Det Sorte Tårn, det var, at her var man så tæt på magten. Man har arbejdet så intens på det i flere år, og pokalen var inden for rækkevidde. Og det, jeg sådan oplevede, det var, at det var som om, at magten kom til at skinne lidt for meget i øjnene på vores forhandlere. Det var som om, de blev forblændet af muligheden for at få venstrefløjen i regeringen. Og jeg forstår godt deres iver efter at få venstrefløjen ind i regeringskontorerne. Men i den situation havde det været godt, om man havde bevaret et noget mere køligt overblik og sagt, okay, vi har en historisk mulighed for at komme i regering. Vi ved godt, at en del vælgere vil være utilfredse med os, når vi nu har lovet dem at gå i regering, at vi så ikke gør det. Men man skulle ikke have gjort det, fordi styrkeforholdet var forkert. Styrkeforholdet var forkert. SF var simpelthen for svag i den forhandling, og de radikale var for stærke, og Socialdemokraterne var for højorienterede. Det er ødelagt af projektet, at vi går ind i et regeringsgrundlag, hvor man siger, at man skal videreføre VK-regeringens økonomiske politik. Ja. Det kom til at være en møllesten om halsen, både på regeringen, men i høj grad på SF. Fremtiden for Centrum Venstre, og i hvert fald der, hvor jeg er i SF, det er, at vi må stole på vores eget projekt og vise, at der er et alternativ. Der skal være forskel på højre og venstre i dansk politik. Det er de helt store fejltagelser, den her regering har gjort, det er overhovedet at gå ind på tankegangen om, at hvis vi alligevel tager udgangspunkt i de borgerlige tanker, men gør det lidt mindre, så går det nok. Nej, så går det slet ikke, fordi så taber folk jo tiltroen til det projekt, vi har. Men Carsten, hvad, du har så sagt, at det her, at det ikke kun SF, der har en krise. Men det er hele venstrefløjen. Hvad mener du egentlig med det? Ja, men det illustrerede rigtig godt ved det sidste kommunalvalg. Det endte jo i et massivt nederlag for venstrefløjen og massiv sejr for højrefløjen. Så hvis det kun var SF, det gik ud over, så kunne man sige, at ja, hvis stemmerne blev opslugt af Socialdemokrater og Enhedslisten, så var det så det. Men hvad skal man så som, altså ikke kun som SF, men som venstrefløj, efter din mening gøre for at sejle op mod? Ja, der skal vi rent faktisk have et projekt, som vi så faktisk også tror på, og som vi står ved bagefter. Og der kan det ikke nytte noget, at vi sådan halvhjertet siger, at det er noget nærmest i retning af alligevel det, som de borgerlige mener. Det holder ikke. SF var indtil for nylig med i en regering, hvor flere i regeringen arbejdede med begrebet den nødvendige politik. Altså, hvad er det for noget? I politik at tale om, at noget er nødvendigt, som om, at noget andet det ikke kan lade sig gøre. Der falder man simpelthen for borgerlig tankegang. Der går man simpelthen på knæ over for det, og så er det klart, at hvis man går ind på sådan en tankegang om, at som om, at der ikke er forskel på højre og venstre, der er jo kun en nødvendig politik. At vi i øvrigt har en regering her, som fører en politik, der langt hen ad vejen jo kommer de borgerlige meget imøde, så forsøger man på at opløse nærmest forskellen mellem højre og venstre. Og hvis man gør det, så taber venstrefløjen. Altså, hvad er så udsigterne til, at man kan sejle op mod det? Bliver man ikke nødt til at tænke politisk ind, når man skal lave alternativ? Jo. At for eksempel også radikale skal indgå? Jamen ved du hvad? Danske vælgere,
de er jo nogle fantastisk dejlige vælgere. For de kan sagtens forstå, her har vi nogle SF'er, nogle enhedslistede folk, nogle socialdemokrater, her har vi nogle borgerlige, der skal indgås nogle kompromiser. Sådan for vores allesammens bedste og for at få samfundet til at fungere, det kan danske vælgere sagtens forstå. Det de ikke kan forstå med god grund, det er, at man laver nogle kompromiser, og så prøver at sælge det som om, at det er partiets egen politik. Det gennemskuer man og siger, at det passer jo ikke. Nej. Men så har vi forsøgt på det her at sige, jamen altså, en skattepolitik, der ikke bare ikke opfyldte vores løfter, men gjorde det modsatte. Og så man bagefter går ud og siger, at det faktisk er den rigtige politik, så forsøger man her på at opløse forskellen mellem højre og venstre, og man taber fuldstændig troværdighed. Det er det, der er problemet for os nu. Det er ikke bare sådan krisen i SF, fordi den, prøv lige at kigge på Socialdemokraterne. Hvor festligt er det lige, de har det over hos dem, ikke? Ja. Altså, der går det også den vej, hønsen er skraber, ikke? Så, og så vil jeg også, de holder det mere indenbords, måske? Ja, det vil man kan se på deres opbakning. Den er jo simpelthen også katastrofal, ikke? Altså, de eneste, der faktisk sejler igen det her, det er jo Enhedslisten, men de optager jo slet ikke stemmer nok til, at det opvejer styrkeforholdet mellem højre og venstre. Så vi bliver simpelthen nødt til her at sige, vi skal fremlægge et reelt alternativ til, hvad fremtiden skal føre til i Danmark. Ikke kun tro på, at vi har lavet nogle gode ting i regeringen, hvad vi også har. Vi har lavet en masse gode resultater også. Men vi bliver nødt til at have et projekt, der giver begejstring, der giver tro på, at det her kan lade sig gøre. Hvor har vi fagbevægelsen hen? Altså det her, det hænger, på den måde hænger tingene jo sammen. Nogle af de her politiske reformer, der kom igennem, altså med skattereformen, eller med de her manglende reformer for de arbejdsløse, eller den måde, man fik smidt trepartsforhandlingerne på jorden på. En række andre ting. Der kunne jeg jo også savne en stærkere fagbevægelse. Altså en stærk mere fagbevægelse. Ja, en stærk fagbevægelse kunne have slået i bordet over for Socialdemokraterne, og tror jeg havde tvunget Socialdemokraterne til at indgå en anden type reformer. Så det her igen vil jeg sige, ja, krise hos SF, jo tak, det er der. Men der er krise hos Socialdemokraterne, og vi taber det store spil mellem højre og venstre. Og der skal vi også lige tænke fagbevægelsen ind, hvor de var en meget aktiv faktor op til valget i 2011, og til vi fik en ny regering. Men jeg synes, at de har været alt for passive. De har været alt for beskedne, de har holdt sig alt for meget i baggrunden, hvor de helt anderledes skal slå igen. Og det er en række af de her konkrete reformer, men egentlig også den måde, man har set den her regering behandle de offentlige ansattes fagforbund på. Lærerne for eksempel. Ja, det kan være lærerne. Det er også andre offentlige ansatte, hvor jeg synes, man har behandlet dem fuldstændig urimeligt, ikke? Og der vil jeg bare sige, hvis en borgerlig regering havde behandlet de offentlige ansattes fagforeninger på den måde, som den her centrum-venstre-regering har behandlet den på, så skal jeg love for, at der har været ballade. Så jeg kunne godt tænke mig noget mere derudfra, at fagforeningerne kommer på banen, både de private ansatte, men også de offentlige ansatte, og stiller krav til det regering. Altså, vi gik til valg på, at nu ville vi virkelig gøre noget for de arbejdsløse. Og efter vi kom, fordi de borgerlige havde lavet nogle markante forringelser af dagpengene og ødelagt efterlønnen. Og på den måde generede livet for ganske almindelige mennesker. Og i en situation, hvor utrygheden sevede ind i 10.000 af lønarbejdere hjem, hvor jobsen er forsvundet og dagpengereglerne er forringet, der kan man med rimelighed regne med, at den centrum-venstre-regering går ind og hjælper de mennesker. Hvad gør vi? Vi forklarer de her mennesker, der er arbejdsløse, at det største problem Danmark har, det er, at vi skal have flere mennesker ind på arbejdsmarkedet. Altså, hvad i verden foregår der, kan man med rimelighed sige, hvis man er, at hvis vi er en af S og SF's kernevælgere, hvor man forventede, at der var nogle ting, der blev løst, så giver man ind, og man i øvrigt forringede dagpengenes dækningsgrad, så man lagde mere til, end de forringelser, man allerede havde lavet. Plus det, at man insisterede på, at man skulle have flere mennesker ind på arbejdsmarkedet. Så man kan da med rimelighed regne med, at man skal kunne løse almindelige menneskers problemer. Det var vi faktisk gode til at give løsninger på før valget. Og efter valget, så tror vi, at vi rammer skiven ved at snakke om og øge arbejdsudbud i stedet for at løse de arbejdsløses problem. Hør her, der rammer man ikke skiven. Man rammer ikke den væg, skiven hænger på. Det her, det skaber politikerlede, skuffelse, apati. Og så er det klart, at vælgerne, de enten går til højre, eller går hjem på sofaen, eller bare går i sort. Det er ødelagt af projektet, at vi går ind i et regeringsgrundlag, hvor man siger, at man skal videreføre VK-regeringens økonomiske politik. Ja. Det kom til at være en møllesten om halsen, både på regeringen, men i høj grad på SF. Det tvang regeringen på den måde, tvang SF til at gå indgå nogle kompromiser, som vi ellers ikke ville have gjort med henvisning til et regeringsgrundlag, hvor SF simpelthen ikke havde fået nok altså aftryk. Så min vurdering af regeringen, det er, at man skulle have bevaret det kølige overblik og sagt nej til at gå indgå i regeringen,
på det grundlag, og så kunne man have været et stærkt støtteparti i stedet for. Men målet skal stadigvæk være at gå i regeringen engang, hvis forudsætningerne er anderledes. Men Carsten, altså de diskussioner, de synspunkter, du gældende, det er, hvad man skulle have gjort, som du ser det, set i bagspejlet. Var der ikke de diskussioner i SF for efter tårnet, når man var i regering, altså hvor man hele tiden siger, hvad er nu smart, taktisk, og er vi ved at sælge for meget ud? Havde I ikke de diskussioner i partiet? Jo, det var det, men på det tidspunkt var det egentlig en meget snæver kreds, kan man sige. Fordi vi havde jo egentlig lavet arbejde, og vi troede egentlig, at vi havde lavet et så godt forarbejde, så mange diskussioner på forhånd, at vi ville føle os sikre den dag, vi kunne indgå i det regeringssamarbejde. Og man havde, der skete simpelthen ting inden for meget kort tid, som stillede sagerne helt anderledes. Og der oplever jeg simpelthen, at der var SF ikke i stand til køligt og vurderet. Og jeg oplevede nærmest, at man, om jeg så må sige, snublede ind i regeringen. At vi snublede, det er også ud af regeringen igen, men vi snublede ind i regeringen ved, at vi gik ind på et grundlag, som vi ikke skulle være gået ind på. Så næste gang SF skal i regering, så skal det være ud fra en styrkeposition, og ikke ud fra et valg, vi har tabt. Socialdemokraterne og SF tabte jo valget, men vi var lige flertal. Næste gang skal det være ud fra en position, hvor SF er blevet styrket ved et valg, og at på et regeringsgrundlag, som afspejler en progressiv, venstreorienteret politik. Man skal aldrig være i tvivl om, hvem det er, der taler de arbejdsløse sag. Man skal aldrig nogensinde være i tvivl om, at dem, der har mindst, det er også dem, der skal have nu. Det er en kamp om at få et så lige og så solidarisk samfund som muligt. Det er egentlig nogle gamle værdier, men de holder lige så godt i dag, som de gjorde førhen.